Ja, når man snakker om Tongling, så er man nok nødt til at snakke om kærlighedsvejen og meditationsvejen. Man kan godt være på begge dele, og man kan være på den ene, og man kan være på den anden. Men på kærlighedsvejen er der ligesom 3 ting, der er betydningsfulde. Og det er, kan jeg holde mit hjerte åbent til det, som jeg finder inde i mig selv, det som jeg opdager, det som jeg sanser, det som jeg mærker. Kan jeg holde mit hjerte åbent til det, som en anden bringer til mig og er. Og kan jeg holde mit hjerte åbent til det, som livet bringer til mig. Det er ligesom de 3 trin, der er på kærlighedsvejen. Og her bringer Tongling ind et redskab, som arbejder med de 3 ting. Og vi kender jo alle sammen, måske har haft en oplevelse af strømmende kærlighed eller ubetinget kærlighed, som er svært at få ned i den fysiske krop og ned i den fysiske verden. Og derfor er det tit, at for eksempel i konflikter eller i relationer eller i emotioner, at det er rigtig svært at mærke kærligheden. Og det er det, som vi vil arbejde med i det her kursus, det er at få kærligheden ind i emotionerne, relationerne og interaktionerne, sådan at vi får en vågen kommunikation, en vågen relation, en vågen interaktion, og på den måde vågner op til kærligheden. Så hvis du er nysgerrig eller interesseret, så læs resten af beskrivelsen og kontakt mig.